Hej og velkommen til praktiske forsøg her på VUC Nu Naturvidenskab. Du er i gang med at arbejde med syre, og til det formål der har jeg lavet en lille øvelse her, en praktisk øvelse du skal se. Jeg har en ballon, den har jeg fyldt med hydrogen, og så vil jeg lige vise, at hydrogen kan brænde. Det prøver vi lige. På med sikkerhedsbrillerne. Gang i tøsepinden. Smule afstand. Nu skal vi i gang med det praktiske forsøg. Jeg har her 4 reagensglas. De er alle 4 hældt op med 4 forskellige syrer. Der er noget eddike, der er noget eddikesyre, der er noget saltsyre og der er noget svovlsyre. Så vil jeg prøve at putte et stykke magnesiumbånd i hver af de 4 reagensglas. Så sker der en kemisk reaktion, og der siver en gas op i alle 4 reagensglas. Så prøver jeg at sætte ild til. Jeg viste i forsøget lige før, at hydrogen kan brænde. Skulle det så være, at der er hydrogen i alle 4 syre, jamen så vil vi få et lille mindre puff fra hver af de 4 reagensglas af. Og på den måde har vi påvist, at der er hydrogen i syre. Lad os komme i gang. På med brillerne. Så skal vi have magnesiumbånd i hver af de 4 reagensglas. Og straks kan vi høre, at det bobler og syder ganske herligt. Vi prøver at sætte ild til de 4 reagensglas. Det var den første, den næste, den tredje, en ny tændstik. Og vi fik et lille puff fra hver af de 4 reagensglas, og vi har påvist, at der er hydrogen i syre. God fornøjelse.